In this house, the decor is the obvious obscure. We see clearly the theory of less is more. A platinum pet, books on a shelf, and a frame on the wall where you can picture yourself. And you're welcome to stay, but even your company must complement the feng shui. Even down to what I have on, they do wonder to what extent I have gone. Tailored the tape and contour to the curve, demanded the attention that it does deserve. Fabrics for the forecast of the... Skal I høre lidt om nedbør? Hej. Nedbør er, når luften afkøles og ikke længere kan indeholde mere vanddamp. En luftmasse afgiver sin fugtighed som regn, hagl eller sne, når den er nået det, man kalder dugpunktet, hvor den 100% er mættet med vanddamp og derfor afkøles. Luftens fugtighed bliver determineret af luftens temperatur. Jo koldere luften er, jo mindre vanddamp kan den indeholde. Her er en lille huskeregel. Kold luft kan indeholde mindre vanddamp end varm luft. Hvad så? Nedbør dannes, når luftmasser stiger til værs og afkøles så meget, at luften afkøles til under dugpunktet. Luften vil stige til værs, da luft, der opvarmes, udvider sig, og derfor siger vi, at den bliver lettere. Under opstigning vil luften afkøles med 1 grad per 100 meter, indtil den når sit dugpunkt, siger vi. Afkøles luften yderligere end dette, vil der dannes vanddråber eller krystaldråber, eller iskrystaller, og i sidste ende vil det her ende med nedbør. Hvad er det? Vi har 3 forskellige nedbørstyper. Stigningsregn, frontnedbør og konvektionsnedbør. Hvilken nedbør vi ser afhænger af temperaturen i atmosfæren. Hvis det er under 0 grader, falder nedbøren som sne. Men er der i skyen kun frost i den øvre del, vil nedbøren være regn eller slud, da iskrystallerne tørrer undervejs. Men hvis temperaturen er frost ved jordoverfladen med en frysepunkt oppe i skyen, vil nedbøren være regn, der bliver afkølet på vej ned, og så fryser til is med det samme, når det rammer jorden. Hagl opstår, når iskrystaller på vej ned fanges af opadgående luft og bliver nedfrosset yderligere. Og nu skal vi høre lidt om stigningsregn fra Maiden Philip Lund. Tak for det, Mads. Selv tak. Luftvinden, der er vinden bringes til opstigning på grund af terrænet, kan nogle gange afgive nedbør, fordi opstigningen medfører en afkøling i luften. Dette kaldes for stigningsregn. Til dette fænomen kan begrebet føenvind bruges til at beskrive stigningsregn. Luften vil i starten afkøles 1 grad per 100 meter, til når den når mætningspunktet. Ved mætningspunktet vil der først komme skydråber, og hvis bjerget er højt nok, vil det blive til regndråber, der falder i form af regn eller sne. Hvis bjerget er højere end som så, vil skyerne fortsat vokse 1 grad per 100 meter, og til sidst falde ned på den anden side af bjerget. Her er det nu tale om en tør luftmasse. Al luft, der ikke er 100% vandmættet, er tør luft og afkøles med 1 grad per 100 meter. Tak for det, Philip. Det var så lidt, Sebastian. Frontnedbør opstår, når varm og kold luft mødes, f.eks. ved polarfronterne. Den varme luft er lettere end den kolde luft, hvilket resulterer i, at den stiger over den kolde. Den varme luft nedkøles, når den stiger op, mens den kolde luft ikke kan holde på så meget nedbør som varm luft, og der vil derfor opstå nedbør. Fordi en polarfront kan være meget lang, kan nedbøren altså også vare lang tid. Og videre til dig, Mads. Tak for det, Sebastian. Og så videre til konvektionsnedbør. Jeg kan prøve at gøre det meget kort. Konvektionsnedbør er kort. Opvarmning af luften, hvor så luften stiger til værs. Derefter vil luften afkøles, og når dugpunktet så nås, så dannes der skyer. En fortsat afkøling vil derfor frigive fugtigheden som nedbør. Det er kort sagt det. Og så videre til dig, Mads. Tak, Mads. Mange tak, Mads. Hvis jeg gerne ved, hvor man finder de her forskellige slags nedbør, så det er også vores sidste punkt på programmet. Konvektionsnedbør er som sagt, hvor luften opvarmes og stiger op. Dette forekommer året rundt, mest i troperne, og også lidt i Danmark, men det er kun mest om sommeren. Stigningsregn, det er kort sagt luften, der presses over et bjerg, og det kan fx forekomme ved Andesbjergene, Grønland, Norges vestkyst osv. Den sidste form for luft er frontnedbør, og det er kort sagt varm luft, der presses over kold luft, og det sker tit i Danmark, Vesteuropa og områder som vestenvindsbæltet og deromkring. Mange tak. Godt, Kolding!